Mit navn er Carsten Tinggaard, og jeg kommer fra PointSource Acoustics, og vi er i gang med at lave en ny højttalerproduktion. PointSource blev stiftet i 2009. Vi udvikler enheder og arbejder sammen med udviklingsafdelinger rundt om i verden. Igennem tiderne har vi designet enhederne for B&O. Vi har designet enhederne for f.eks. Aston Martin, Vanquist og studiemonitor, medikoteknisk udstyr. Baggrunden for MADE-projektet det er så, efter vi har lavet en udviklingsafdeling i Danmark, at vi nu vil bygge produktion ovenpå. I første omgang forestiller vi os at lave nogle højttalere, som er ubetinget state of the art. Det vil sige, at vi går efter at designe og udvikle nogle enheder, der har ubetinget verdens laveste forringning. Carstens forespørgsel var jo, om vi kunne samle det, han kalder motoren i højttaleren ved hjælp af en robot. Det spændende er jo her, kan en robot i grunden løse opgaven med den præcision, som sådan en højttaler, som han ønsker at producere. Og her snakker vi en 10 millimeter. Selv en moderne industrirobot er det her jo faktisk meget præcise bevægelser, det fordres. Så øvelsen her har ligesom været at udtænke, jamen, hvad er en robot stærk til? Det ved vi godt, men hvordan kan vi så sammen med en robot og noget anden teknik løse den her opgave her? Automationen og robotløsningen var meget interessant for os i forhold til punkt 1, at kunderne skal tilvælge Danmark. Punkt 2, at vi har høj reproducerbarhed, vi har høj kvalitetsstyring, og vi kan undervejs i processerne detektere vores lean-processer. Den robotløsning, eller de forskellige robotløsninger, som PointSource har kigget på i forbindelse med deres opsætning af produktion, har rykket ved nogle ting hos dem. Gennem MADE-demonstrationsprojektet så fik de jo testet, hvordan skal opstillingen egentlig være, hvordan skal tingene gribes, hvordan skal flowet være. De brugte de fysiske opstillinger til at få afdækket mange af de her problemstillinger, men de brugte også simuleringer. Det mest spændende i den her har for mit vedkommende været, at jeg kan få lov at bruge min viden, og Carsten har været lydhør for, når jeg har kommet med ting og spurgt ind til hans produkt, var det så ikke bedre at gøre noget på en lidt anden måde. Så det vi kalder design for manufacturing, eller design for processen i virkeligheden. Det der med at have fokus på, jamen det er ikke én enhed vi snakker måske flere enheder, og hvordan bygger man et anlæg op, som også kan gøre, at det er skalerbart fra at være få styks produktioner op til en større serieproduktion. Så det spændende er jo her at gøre den modulær, udover at den også skal være robotteknisk løsbar.